Hello guys, today is going to be a new frisure with the new extension. Okay, come, let's go. Hi. Hey. Jamen, jeg vil gerne lave noget nu her. Okay, kom. Hvordan dit hår skal se ud? Vil du gerne have extensions? Ja, jeg vil gerne have extension. Ja, vores vejledende her er det. Dit hår skal være 50 cm. Eller 100 cm, for vi kan godt flæde. Ja, men jeg har langt hår. Fordi hvis det er for kort, den der, vi tror, fordi vi bruger vores measuring, så vi skal tjekke din egen hår. Skal du prøve den der på mig? Ja, selvfølgelig. Altså, kan du ikke, nej. Hvordan skal jeg flæde uden de her measure, og hvordan det er? Hvordan skal jeg? Altså, kan du ikke selv se, at den her er lang nok til? Det skulle være først. Jeg er helt uden meget frisur. Jeg har taget alle mine uddannelser overfyldt. Det godt, hvad det står. Det skulle være kun 50 cm, for vi kan flæde. Kig, kig. Hvor langt er dit hår? Det her er din upis. Her, det er 9,5 cm. Det er 9,48. Dit hår står på 8,4. Det kan jeg ikke flæde. Ja, men kan du ikke lave ekstensiv? Det skulle være for 50. Husk. Det står på reglerne. Det skulle være 50 cm, for vi kan flætte. Det står på bordet. Jamen, jeg kan ikke flætte den der. Det skulle være først 50 cm. Gå væk hjem. Vente 2 uger. Den vokser. Efter det der 2 cm vokser op, så kommer du. Og så jeg kan godt lave det. Jamen jeg er lige glad, jeg skal bare have. Hvis jeg kan lave det, og så vil vi stemme. Er det okay? Jeg selv, og jeg er uddannet som frisør. Jeg har over 30 år. Frisurer uden altså. Og det har jeg gjort. I min gamle dag, jeg laver alle slags frisurer. Og så den der, det er ingen problem. Det kan jeg godt, hvis det kommer til at være 50 cm. Jeg skal hjem og vente. Ja. Du siger, jeg skal hjem og vente. Vent 2 uger. Dit hår vokser. Det der, men helt ærligt, jeg synes, det her er noget pis. Hvad mener du? Altså, tænker du, jeg tænker ikke nu. Jeg går bare, jeg kommer. Skal jeg gøre min frisur? Nej, det er fint nok mig, jeg går. Vil du have mig? Ud fra her, ud. Det er ulovligt, hvad hun gør her. Det er ulovligt. Gå væk. Ja. Hello guys. Hende der, hun er lige blevet, jeg lige bliver smidt. Hi guys, I'm Sheila med Lars Copenhagen. It's gay for the city. We're talking about life as a hairdresser and the things, challenges people face out there. You go to a hairdresser and they're like, we can't fix your hair. It has to be a 7 cm. Here at Velash, we do the magic. We make the magic work from 0 cm to that length that you want. And we don't use the measuring tape. That was just for the gigs, okay? To give you guys laughs. See you, Velash Copenhagen Frisure 2021 Flying 17. When we're opening, we find out, guys. See you around. See you. Like a man. Really seems.